kunne lige godt snakke om den der pizza-ting, eller? Nå, ja, det er bare et is, så kommer der en hjerte, og så en pizza bagefter. Ja. Meget simpelt. Så Rasmus, han kunne ikke stave, så han lige skød helt ud igen. Da. I love insect. Jeg elsker karate. Jeg elsker den der klamme bil. Nå. Kodon. Skal I venner på Skype? Rasmus, du må skrive, så man kan forstå det. Skal I Være på Skype. Yep. Skal I venner på Skype? Skal I Hvordan venner? kan du overhovedet komme til at skrive venner? Jeg tror, det er utroligt. Han kan ikke stave til være, men han kan ikke stave til hende, men han kan godt stave til venner. Ja. Skal I være på Skype? Ja. Rasmus 00991. Blyant! Nej. Oh my god, det bliver værd. Oh my god. Ved I godt, jeg optager? Nej. Det vi ses! Hej.